Ja, så skal vi se lidt på Keplers lov. Hvis man kigger på Venus, så har den mest cirkulære bane. Og det ses også herovre, hvor den der eccentricity, den ligger på 0. Og vi ser herude de overstrygende arealer er lige store hele tiden. De arealer, som fremkommer her. Ser vi så på Pluto, så har vi en helt anden situation, fordi den er meget, hvad kan man sige, den er jo mindst cirkulær, det vil sige. Det kan man også se hernede, den er faktisk en af den, der har den højeste tal herude. Og så har vi et eksempel med en komet, som vi har her, der fiser rundt i sin egen lille bane. Så er den jo helt anderledes end planeternes. Den bliver tiltrukket af solen. Og på grund af solens energi, så vil den altid have en hale, der vender væk fra solen, som man ser her. Og den kommer helt tæt på og langt væk igen her på den anden side. Og så skal man selvfølgelig huske på, at en komet er jo heller ikke en planet, så den er jo, kan jo måske derfor den opfører sig anderledes. Jeg er så gået tilbage til at have valgt jorden her, og har indstillet en timeinterval på 3, og herover har jeg indstillet til 0,4, som der står opgaveformuleringen. Og lad den køre en omgang, og så ser jeg så, at den bliver meget excentrisk. Og den er 8 mm herovre på det korteste led, og cirka 4,3 mm på den længste afstand fra solen. Når jeg prøver at måle afstanden på banens længde, kan man sige her, hvor den både er, hvor den er kortest, og herover hvor den er længst væk fra solen. Og her der når den rigtig langt i sin bane på samme, ikke på samme tid, men den når, jeg ved ikke hvordan jeg skal forklare, men den når længere end den gør herovre, men det er jo fordi, at det areal, som der er i Keplers lov her, den vil altid være den samme. Så derfor er det jo den sammenhæng i, at den kører hurtigere herover og kører langsomt her, fordi at det areale skal være det samme hele tiden. Igen, det forklarer ikke. Herover der måler jeg cirka 5 mm i omløbsbanen, og herover der ligger den på cirka 18 mm mål her mellem de to punkter. Og det får jeg til nogle forskellige hastigheder, men jeg ved ikke lige, om det er de rigtige enheder, jeg bruger. Men herover ligger den på 1,666, og herover omregnet får jeg det til 6,0. Det ved jeg så ikke helt, om det er helt opfattet rigtigt.